Så er vi på HK's damer ankommet til Trondheim, og netop nu er de i fuld gang med træningen nede bag ved mig. Den træning, det bliver ikke nogen stor træning, det bliver mere sådan en træning, hvor det handler om at få løsnet lidt op efter en rejse herop, der har jo budt på en flyvning først til København, og så fra København her til Trondheim. Ellers så har dagen kun budt på en lille spisning, et hvil inden den her træning, hvor spillerne de altså bare lige skal løsne op og kaste og gribe lidt, for ligesom at mærke, at nu er man kommet til Norge, nu er man i gang. Ellers så er det jo altså i morgen kl. 17, det går løs med den anden kamp i EHF-Koppen. Det er en kamp mod Norske Byåsen. Et hold, der vandt den første kamp i EHF-Koppen ud over Vistal Gdynia, mens vi på HK jo altså selv tabte på hjemmebane mod Kastamonu. Derfor så er det jo også sådan, som VHK-træner Allan Heine han sagde så meget tidligere i dag, det er jo så sådan, at vi har sat os selv under pres. Vi skal helst finde en sejr på udebane på et eller andet tidspunkt, hvis vi skal gøre os forhåbning om at komme videre i den her EHF-Kop. Og den sejr, den tror Allan Heine altså meget på, den kan komme her i Norge mod Byåsen. Det bliver dog ikke let mod det her Byåsen-hold, som måske ikke er et toppen af poppen-hold i Norge. Det er et hold, som plejer at ligge lige under toppen. Man har tippet dem før den her sæson til at ende som nummer 3, men alligevel så kommer det altså til at kræve en god præstation af VHK-damerne, hvis de skal vinde her i Norge i morgen.